Ja, så er jeg her igen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Det var jo noget med, jeg ved ikke. Men vi kom fra det med, eller jeg kom, altså der er jo kun mig, så det er jo dumt at sige vi. Altså, men jeg kom frem til, at det med at tage sig ud på en scene blandt andet handler om den rette påklædning. Lige pt. Kan jeg faktisk ikke lige desangående demonstrere det, men jeg har en lille rekvisit her, som egentlig er sådan lidt frisk i det. Og jeg ved, det er et tema, som der har været gjort meget grin med igennem årene, og det var faktisk helt tilfældigt, at jeg fandt de her blå briller, og at jeg har skæg. Det er faktisk helt uden sammenligning, og det er lidt irriterende, fordi det er meget magtpåliggende at vise, hvordan man så, med så forholdsvis enkelt rekvisit kan tage sig godt ud på en scene. Normalt er jeg faktisk meget imod briller, det må jeg sige. Det hænger nok mest sammen med, at jeg sådan set ikke rigtig har brug for dem. Altså, fordi jeg ser egentlig udmærket uden. Men nu kan jeg lige prøve at tage dem på her. Det sidder meget godt. Og hvad hedder det nu? Ja, det som egentlig er smart ved de her briller, det er, at netop fordi jeg ikke har brug for briller, at det er smart, at der så faktisk ikke er glas i. Det er faktisk en lille finte. Det må jeg gerne bruge, det tip. Så hvis I ikke har brug for briller, så køb endelig nogen uden glas. De er i reglen også en smule billigere, faktisk. Hvad kan man sige, det er ikke særlig praktisk, hvis man er på campingtur ved en sø, hvor der er rigtig mange myg, og der så ikke er glas i sine briller. Men nu er jeg jo ikke på campingtur. Og så skal jeg ikke gøre så meget mere ud af det, end at sige, at altså, de pynter jo gevaldigt, kan man se, og jo, man kan sige, at hvis man vitterligt simpelthen er meget, meget imod at have sådan nogle briller på, så er der et lille trick, at altså, man kan simpelthen altså, tage dem af, og så lægge dem et sted, hvor de ikke sådan direkte generer nogen. Men jeg har valgt at tænke, at nu er det jo bare mig lige nu, og det kan jo umuligt genere nogen, at jeg har dem på, eller for den sags skyld lægger dem. Så jeg har valgt at tage dem på, fordi jeg som sagt synes, de er sådan lidt, de er sgu lidt friske i det. Så det var lige lidt om briller og den øvre påklædning. Og man ser tydeligt min tænge og mine smilehuller, og det er meget vigtigt, når man er ude at spille, at man ligesom syner godt. Det bliver folk egentlig sådan generelt glade for, kan man sige. Så det var lige første lektion. Altså, briller, det gør noget ved musikken. Det gør det bare. Helt sikkert. Vi ses.